Unge mennesker må i dag undre sig over dette indhak mellem to huse på Skanderborgvej, og som er lukket med trådvæv. Men det er i virkeligheden rest af den vej, der førte ind til det hedengangne Ry Møbelfabrik. Og allerede dengang var Wehner jo temmelig berømt for sin stole. Og der starter han så med at designe et reolsystem til Ry. I 51 kommer det i produktion i Ry. Det er det første, der bliver lavet på Ry Møbler af Wehners møbler. Og det er faktisk udelukkende Wehners ting, der bliver lavet i 50'erne. I særdeleshed i 60'erne begynder det, efter at Wehner tegner det nummer 2 reolsystem, det der går under betegnelsen Ry 100, som bliver en temmelig stor succes for Ry Møbler. Han var den første, der begyndte med den slags møbler. Så kunne man jo købe møblerne enkeltvis, og de var delt op i sektioner, og så kunne man jo flytte rundt på dem, som man ville, og hvad man havde brug for. Og det kunne jo så være skuffer i den næste, 4 store skuffer, eller 3 store og 3 små af for oven der. Og det kunne være helt lukket skab, og det kunne også være bare bogreoler det hele. Og det kunne man flytte rundt på og købe efterhånden, man fik råd til at sætte en ny reol ind der. Jeg var samler, som man kaldte det, bænksnækker. Der er jo et maskinværksted, og så kommer det ind i samlerværkstedet, og så står vi og samler det der til de færdige møbler. Den gik jo da rimelig godt, men det blev jo større og større serier. Og når jeg kom hjem, og så min kone Annelise spurgte sådan, hvad har du lavet i dag? Jamen, jeg har lavet et skab, hængt 2 døre, og det satte ned, så tog jeg et skab op og hængt 2 døre, og så satte jeg det ned. Det blev jo større og større, så fabrikken den voksede jo. Men det er den flotteste stykke møbel, jeg har set, og jeg mener endda, at den står på museum i New York, og det er jo altså noget, det er virkelig anerkendt. Og det er jo faktisk ligesom den runde stol, som man siger her med Wehners stol. Det var, som jeg ser i nu, det var den, det virkelig slog igennem til eksporten til Amerika. Det var jo den stol af præsident eller kandidaterne Nixon og præsident Kennedy, de sad i TV-duellen i 1960. Og det eneste spor, der er tilbage, er dette indhak ud til Skanderborgvej.